Hej og velkommen til dagens Inbound CPH webinar. Mit navn det er Christoffer, og her over den næste times tid, der skal vi tale om kunderejsemærken på Google. Vi har lidt udfordringer med teknikken her til morgen, der er drillet, så jeg hopper over på Restream i stedet for. Og jeg kan se, der er en del med her, og der er en del, der nok ikke kommer til at se det, men det bliver optaget bagefter, så I kan bare se det lige efterfølgende her, så det skal vi nok så. Så beklager lidt de udfordringer, der er. Jeg håber, at jer, der er med i dag, vil synes, det her det er fedt, og jeg glæder mig til at præsentere det for jer. Og som sagt, mit navn det er Christoffer, og jeg er Head of SEO herinde hos Inbound CPH, og jeg har været 8-9 år i på bureausiden, og hjulpet hundredvis af virksomheder med SEO over tiden. Og det, jeg skal tale om i dag, det er det her med, jeg har valgt at kalde det, sådan vinder du med kunderejsemapping i 2024. Og det er et rigtig spændende emne, hvor der sker en masse, og jeg tænker på, at det er meget relevant for de fleste af jer, som er med i dag. Fordi kunderejsemapping er egentlig for det her, som det er for alle os, som gerne vil forstå både vores fremtidige og vores eksisterende kunder, baseret på data. Så det er uanset om du sidder i B2B, B2C, er det en service, er det et produkt, lokal virksomhed osv., så giver det rigtig meget mening at arbejde med kunderejsemapping. Det er et live webinar, og der er typisk nogle dokumenter i handouts, de er ikke med lige her, men det er sådan noget, vi efterfølgende, så vil vi selvfølgelig sende en survey ud, om du har lyst til at få de her dokumenter. Vi har både Inbound CPH's SEO-bog 2022, vi har migreringsbogen, og så har du også mulighed for at få en bonus sidst i webinaret. Jeg var i Dubai i sidste uge til en SEO og AI konference, og det var virkelig spændende. Man kan sige, at SEO, ligesom som andre brancher, står virkelig ved et skel her, fordi der er kommet AI siden 2022, har vi alle sammen haft adgang til AI. Det kommer at betyde rigtig meget i forhold til de værktøjer, vi har, og i forhold til processer osv. Noget andet, som den her konference også viste, var, at SEO det er ikke kun optimering mod Google, men det er jo, man kan sige, i USA, jamen halvdelen af kvinder under 30 er på TikTok, deres primære søgemaskine, og man skal virkelig tænke andre søgemaskiner ind end kun Google. For eksempel Amazon er måske bedst at optimere, hvis en stor del af din trafik og konverteringer kommer derfra. Og så SEO som sagt, det er kun optimering af ens eget site. Over det sidste halve år har store sociale medier som LinkedIn, som Reddit, som Quora, jamen der har det egentlig været muligt. De har fået virkelig dominans igen på Google. Det betyder, at arbejder man specielt med et engelsk marked, så Reddit og Quora er rigtig spændende steder at arbejde med at bygge indhold. LinkedIn Pulse herhjemme i Danmark er et godt sted for det, som man kalder parasite SEO, altså at vi får søgeresultater på andre sites end vores eget. Men det, der også rigtig meget gik igen i de her taler, det var det her med at vinde med SEO. Det handler om at forstå topical mapping, og lad mig prøve at sådan lige forklare, hvad topical mapping er, for det er ret essentielt i forhold til det her med kunderejsemapping. Så topical mapping, det er egentlig, at hvis du inden for dit område gerne vil vinde med SEO, så skal du sørge for at svare på alle dine kunders spørgsmål. Og her for eksempel et topical map over Dubai. Så hvis man vil tale om Dubai, så skal man tale om det, hvad tilbyder det inden for kultur, økonomi, transport, alt muligt forskelligt. Man skal prøve egentlig at tegne hele det her map op. Det nytter ikke noget, at man egentlig bare siger, at jeg laver en stor guide til det her område, jeg gerne vil vinde. Så det er sindssygt vigtigt, og det er her, hvor kunderejsemapping kan gå ind og hjælpe dig. Så hvad kræver det så at blive en topical authority? Her var Koray fra Tyrkiet, en af de helt store SEO-specialister. Jamen, han har blandt andet kendt for at have læst sig igennem 2.000 research papers fra Google, så virkelig prøve at forstå, jamen det kræver, det er, at du kan komme rigtig langt med content. Backlinks er helt klart også en kæmpe driver i mange brancher, og det skal man også arbejde med. Men det der med virkelig at lave super skarpe søgeintentioner på ens sider, og sørge for at dele
dele op og sikre, at man egentlig har et flow gennem ens forskellige sider af content. Det er utrolig vigtigt, og igen, masser af AI-værktøjer i dag til at hjælpe os med at arbejde med det. Så vi har styr på vores large language models, og vi har styr på vores semantiske forståelse af indhold. Og sidst men ikke mindst, så talte Julian Goldie omkring helt konkret, at man faktisk kan bruge sådan noget som ChatGPT til at bygge topical maps. Ikke? Så vi har nogle rigtig gode værktøjer til at arbejde med topical maps, men det er også vigtigt, at du forstår teorien bag topical mapping. Og det her det er meget praktisk, det er meget hands-on. Kunderejsemapping er en rigtig måde til at arbejde med topical mappings. Fordi dit fokus for 2024, i de fleste brancher i hvert fald, det bør være at tænke på, hvordan søren kan jeg 10x'e min indholdsproduktion. Fordi nu har vi AI-værktøjer til at gøre det, så vi kan holde stadigvæk et rigtig højt niveau kvalitativt, men der er konkurrenter derude, der kan trykke på speederen nu, og du bliver blæst væk, hvis du ikke tænker over, hvordan søren kan vi forbedre vores indholdsproduktion. Og det her publish and pray, det er ikke løsningen. Det er ikke løsningen bare at gå amok med AI-værktøjer og bare skyde til højre og venstre med tekst. Det sker der intet ved. Det du skal gøre, det er, at du skal identificere, hvad er det for nogle områder, du vil vinde. Altså, hvad skal du bygge et topical map indenfor? Så skal du underbygge det her fokusområde med valide data, for eksempel Google data. Og det gør, at du får de her hurtige indsigter til egentlig effektivt at eksekvere og bygge det rigtige indhold. Altså konvertere indsigter til actions. Det er egentlig sådan meget det, som jeg siger, det er nøglen til at komme ud af det. For eksempel, hvorfor er det, at If rangerer nummer 1 foran alle konkurrenterne på et så stærkt konkurrencepræget søgeord til bilforsikring? Det er fordi, de svarer på alle spørgsmål om bilforsikring, som brugerne har. De har mange flere sider omkring det end konkurrenter som Tryg, Almindelig Brand eller Alka. Og det er klart, at have flere hundrede sider mere end konkurrenterne, det er ikke nødvendigvis løsningen, men hvis du svarer på alle kundernes spørgsmål, og du har styr på, at du ikke har duplikeret indhold, du ikke har samme sider, som rammer samme søgeintention, så er du godt på vej til at blive en top authority og vinde inden for dit område. Så som sagt, kunderejsemapping-metoden skal vi tale om i dag. Det er nøglen til at 10x'e dit indhold. Og bare lige for at lave sådan en lille spoiler alert, så ser kunderejsemap således her ud. Jeg skal nok gå i dybden med det senere, hvordan det egentlig fungerer i praksis. Så det her det er dagens agenda. Først vil jeg tage dig igennem, hvordan man kan forstå den digitale kunderejse. Derefter, hvad er kunderejsemapping-metoden? Hvilke indsigter får vi fra at bygge et kunderejsemap? Jeg bygger et for havestol. Derefter, hvordan kommer du så i gang med at eksekvere på sådan en kunderejsemap? Og til sidst vil jeg give dig 5 tips til at komme i gang allerede i dag efter det her. Og der er også selvfølgelig også en bonus med her. Så Inbound CPH, vi er et 360-graders digitalt bureau i København, inde på Østerbro, der vil ligge 10 år der. Vi er daglig, er vi 30 digitale specialister inden for Google Ads, tracking, selvfølgelig et stort team inden for SEO, marketing automation, content osv., social media. Og vi har haft, til dato har vi haft omkring 600 succesfulde kundecases. Og her det er et udpluk af vores samarbejdspartnere. Vi arbejder primært med danske virksomheder på det danske marked, men vi kan arbejde også, vi har også masser af internationale case, B2B, B2C. Vi har masser af erfaring inden for alle de her områder her, så endelig, hvis du er i gang med et SEO-projekt, så fat i os. Vi kan både levere på teknik og link, indhold og strategi. Første del her, forstå den digitale kunderejse. Så det er meget vigtigt lige, synes jeg, at pointere, at kunderejser, det er en opstillet model. Det er en kunstig model. Det er en måde for os til at se verden i sort og hvid. Fordi købsrejser, rigtige købsrejser, jamen det er en meget snørklet affære, hvor man går frem og tilbage, og alle mulige forskellige touchpoints, og ingen købsrejser ligner hinanden. Men hvis vi først laver en kunderejsemodel, jamen så har vi måske en meget bedre måde til at egentlig sætte ting i kasser. Og det, man kan sige, det er vores bedste forsøg overhovedet til at forstå alle de her interaktioner, der foregår, når vores leads er ude for at researche efter en løsning til dem. Hvis vi kan forstå, hvad det er, de går igennem,
så kan vi også bygge det indhold, og vi kan bygge de touchpoints undervejs på de forskellige kanaler, som de har brug for i forhold til at ende op med forhåbentlig vores løsning. Så det er egentlig det, som en kunderejse går ud på. Simpelthen prøve at forstå på en empatisk måde, hvad ens prospects gennemgår, og hvordan kan vi møde dem derude. Det her, det er en kunderejsemodel, og det er vel egentlig klassiske AIDA-modellen med, at man har en funnel, hvor man starter med et awareness, så går man dybere ned i interest, desire, action, kan man sige. Og så er der sådan en fin streg her, hvor vi på den anden side, så har vi fået vores kunde, men det er jo, der er stadig en rejse, der fortsætter her. Man kan sige, hvis det skal være helt korrekt, så kunne det lige så godt være et loop, fordi typisk vil en kunde jo også genkøbe. Så det er egentlig, men det er en måde for os til at prøve at gøre noget abstrakt mere konkret. Det, der er interessant, det er jo, at når vi kigger ind i Google Analytics, og vi ser på, hvad er det for nogle trafikkilder, som skaber trafik ind til vores website, så er det jo sådan, at Google er den allerstørste digitale trafikkanal. Det tror jeg gælder for alle, der er med på det her webinar. Det er klart, at nogle brancher, jamen, der er mindre afhængighed af Google end andre, men vi ligger på en 40-90% på nogle brancher i forhold til Google Touchpoints. Så det vil jo sige, at det er en sindssygt vigtig trafikkanal, som bare ingen kan ignorere. Hvis man nu prøver at kigge på jamen, virksomheder, hvor godt har man styr på egentlig sit, det kalder self-service flow, altså hvordan kan vi lede kunden igennem, uden at vi ikke er inde over rent fysisk med dem, men at vi ikke kan lede dem over til den handling, som vi ønsker, at de skal have, købe en forsikring for eksempel. Jamen, hvor tilfredse er vi så med vores self-service flow? Og det viser sig, at det er en engelsk analyse. 53% af virksomhederne var tilfredse med, at det var sat fornuftigt op. Det sjove var bare, at kun 15% af kunderne var enige, så der var et enormt gap her imellem, hvad vi tror, vi gør rigtigt, og hvad vi egentlig gør rigtigt. Og en anden interessant stat her, det er jo også bare, at der er jo sindssygt meget fokus på low funnel trafik, altså kunder, der er klar til, eller leads, der er klar til at konvertere lige nu. Men faktum er, at dine kunder derude, eller leads derude, der er faktisk kun 2% lige nu, der sidder klar med dankortet og er i købsmode. De andre 98%, de er et eller andet sted længere tilbage i funnelen, og har brug for at blive uddannet omkring din løsning. Måske er nogle af dem, der slet ikke er klar endnu. Måske er nogen, der slet ikke ved, hvad det er for en løsning, de har brug for. Men der er kæmpe uddannelsesbehov her, som mange virksomheder glemmer lidt, vil jeg sige. Og det er her, at kunderejsemapping giver rigtig god mening. Hvis man kigger på Google Search ned i købsrejsen, så er det sådan, at i hele den her research-fase, jamen der er 80% af de søgninger, der bliver lavet, de går til, det er 80% af søgningerne altså overordnet, som går til research-fasen, så det er jo kæmpestor søgevolumen. Og det er primært non-branded søgninger, det er her, hvor vi endnu ikke ved, hvem der skal kunne levere den her service eller produkt. De fleste ligger 85% på organiske resultater og 15% på Google Ads. Det er klart, det er også et sted, hvor det er ret dyrt at ligge med ens Google Ads i sådan en infofase. Hvis man kommer længere ned i consideration and compare, jamen så er det 18% af søgninger, og det er sådan en mix af både branded og non-branded søgeresultater, og der er også en blanding 50-50 mellem organiske søgeresultater og Google Ads. Er vi helt nede i bunden, jamen så er det som sagt de her 2% af alle søgninger, hvor man er klar til at købe. Det er branded søgninger, man ved, hvad det er, man leder efter, og de fleste klikker på Google Ads. Så hvis man skal prøve at sætte sådan en meget simpel kanalmix-model op, så kan vi sige, jamen vi har selvfølgelig først helt ude i folden, der har vi vores push-kanaler, det vil sige, vi skubber brugerne videre via Facebook, via LinkedIn, via Instagram og hvad vi ellers har. Så skubber vi videre til at blive aktive, det vil sige, at de går ind på Google for at søge efter at lave noget research, og det er klart, det er også mange gange, at det ender inde på Google, vi faktisk også køber et produkt. Og det er klart, at man taler meget om ROAS og sådan noget i dag. ROAS,
det er vigtigt at have en høj ROAS, men ROAS kan jo også bare være meget høj, hvis man sender meget få brugere ind. Det, der er vigtigt her, det er jo, at SEO er en kanal, som sørger for at udvide dit scope af dem, som i sidste ende de her 2%. For det er klart, om det er 2% af 10 eller 2% af 1000, der er jo kæmpe forskel her. Så det der med at arbejde med SEO som en måde til at udvide dit reach er enormt vigtigt. Altså organisk trafik kan selvfølgelig konvertere, men det er endnu vigtigere at opfylde en endnu større rolle i forhold til research-delen, til at få svaret på spørgsmålene, som gør, at de prospects kommer helt ned i den nederste del af funnelen, og de kender dig allerede. Så det var lige sådan en indflyvning til den digitale kunderejse. Så hvad er den her kunderejsemapping-metode så? Hvordan bruger vi den i forbindelse med kunderejsen? Og hvis man lige kigger, så er der jo 4 indsatsområder inden for SEO. Der er altså sådan 4 håndtag, man kan arbejde med. Det ene det er selvfølgelig teknik. Vi skal styre på vores website. Google skal kunne indeksere. Det skal være hurtigt. Der skal ikke være nogen friktion overhovedet. Så er der indholdsdelen. Jamen, vi skal lave det indhold, som matcher, hvad brugerne søger efter. Så er der links, som typisk er en ret stor del af performance. Vi skal have andre websites til at stemme på vores websites, kan man sige. Og så er der brugersignaler til sidst. Og det vi kigger på i dag, jamen det er indholdssiden. Det er det her kunderejsemapping. Vi arbejder både med søgeordsanalyser, kunderejsemapping, andre typer analyser for at komme til bunds i, hvad er det for nogle indsigter, der skal til, som vi skal kunne eksekvere på. Kunderejsemapping-metoden er sådan en ret nyere dato. Faktisk er der en startdato på, 17.11.2020. Jamen der gik jeg i gang sammen med min kollega Lili med at begynde at bygge de her kunderejsemaps. Og siden da har det faktisk været værktøjer, som jeg har brugt hver dag. I 2022, der skrev jeg en artikel om kunderejsemapping til Moz, som også blev kåret til den bedste artikel overhovedet det år, hvilket var lidt af gennembrud, kan man sige. Og siden da har jeg bare fortsat med at bygge de her kunderejsemaps i nye designs. Det er noget, som vi alle sammen i teamet sidder og arbejder med. Og jeg ser, at der er flere og flere virksomheder, der bruger den her metode. Flügger, Visma, Advodan. Altså, der er rigtig mange, som bruger det internt som et godt værktøj. Og netop fordi det er en rigtig god model til at komme hurtigt til de her indsigter, som er så vigtige, og kunne konvertere dem til actions. Så hovedformålet det er, at vi skal hjælpe de her 98% videre. Og det er her, hvor kunderejsemapping kommer ind. Fordi ved at vi bruger Google data, altså vi har simpelthen adgang direkte til Google, til de søgninger, som brugerne laver på Google, så kan vi gå ind og mappe de forskellige søgeintentioner på en specifik persona i de forskellige købsfaser på sådan en kunderejse her. Og med den viden, så kan vi simpelthen forstå, hvad er det for nogle udfordringer de har, og så kan vi gå ind og lave det indhold, som de har brug for. Så det, der er vigtigt, det er egentlig, at man siger, at når man har en kunderejse, så skal man have en persona, og man skal have et mål. Og det vil sige for eksempel, jamen lad os nu bare sige, at allergi, det er et meget stort område, det er ikke så konkret, men allergipiller, det er noget, der er konkret, der er en persona og et mål, at vi skal sælge nogle produkter her. Så her er et eksempel for eksempel, så lad os sige, at der er en bruger, der går igennem forskellige faser, ondt i halsen, søger efter medicin til halssmerter, det skal være noget hexokain, hvor kan jeg købe hexokain tæt på, nu har jeg købt den, kan man spise for mange af de her tabletter. I alle de her søgeintentioner, som vedkommende går igennem, jamen der er Google data derude, specifikt via Google Search Console, og også andre værktøjer, så vi kan bruge til at prøve at mappe den her kunderejse op. Så hvis vi lige prøver at gå ind og definere de forskellige søgetyper i de forskellige faser, så har vi i vores awareness-fase, der har det, vi kalder symptomsøgninger. Det vil sige, det er der, hvor man godt er klar over, at man har en udfordring, men man er stadig slet ikke kommet ind og begyndt at søge på løsninger nu. Man søger mere på sine symptomer. Så har vi den tidlige løsning, det vil sige, at vi går ind, og det er sådan meget short søgeord, bilforsikring for eksempel, sommerferie, rejse eller et eller andet. Det er de tidlige løsningssøgninger. Så har vi mere avanceret, det vil sige det mere long tail, hvor vi begynder at putte flere ting på. Det kunne for eksempel være sommerferie, safari, Tanzania for eksempel. Og
Så har vi egentlig de her sammenligningsfase, det vil sige her, hvor vi egentlig sammenligner mellem konkurrenter, sammenligner priser, sammenligner produkter osv. Og til sidst ved vi, hvad det er, vi skal købe. Det er typisk her, hvor man søger på de her brand-søgninger. Når man så har købt sit produkt, så har vi også forskellige søgninger på Google omkring de spørgsmål, man har til det her produkt. Så lad mig prøve at gøre det konkret med et eksempel. Det her, det er et kunderejsemap for tyngdedyne, for A New Sleep, og lad mig prøve at gennemgå, hvad det er, vi ser herude af røde, gule, grønne bobler, hvad det betyder. Først har vi farve. Farven betyder, at den søgeintention, som der er i den her boble her, den er, når den er gul, så er det placering 4-10 på side 1 på Google. Når den er grøn, så er vi i top 3 på Google. Det er der, vi vil have alle vores bobler til at være. Og når den er rød, så er vi uden for side 1 og egentlig ikke til stede. Det kan sagtens være, at det er et content gap. Det kan også være, at vi bare ikke har optimeret godt nok. Det kan være, at der er masser af konkurrence. Der er mange forskellige forklaringer på det. Størrelsen, det viser den relative søgevolumen, så her kigger vi ind i enten månedlig søgevolumen eller årlig søgevolumen, alt efter smag og behag. Det er klart, at hvis det er et meget sæsonpræget marked, så vil vi gerne kigge på årlig søgevolumen. For det kan godt være, at man kigger ind i en periode, hvor der faktisk ikke er nogen søgninger på noget, og det er jo lidt at snyde sig selv i forhold til at få indsigter. Og så kan man sige, at vi starter egentlig med det her primære søgeord, tyngdedyner, og det er egentlig vores udgangspunkt for alle kunderejsemaps at få det ind først. Bilforsikring, whatever, hvad vi har. Efter det kan man sige, til højre for det her, der er alle de her longtail søgeord, som har tyngdedyne i sig. Så det vil sige, vi har tyngdedyne til voksen, til børn, tyngdedyne til en 2-årig, tyngdedyne junior osv. Alle sammen med deres søgevolumen og med deres placering på Google. Til venstre for det primære søgeord, der har vi vores symptomsøgeord, og det kan inden for en branche som tyngdedyner, sådan noget som søvnløshed. Det er en sådan typisk symptom, hvor det kan være, at tyngdedyner er en løsning. Det kan også være en søvncoach, det kan gå i alle mulige retninger, men symptomsøgeord er noget, vi virkelig kan vinde på, og som jeg nævnte i starten omkring det her med researchfasen, det er også her, der er en kæmpestor søgevolumen, og måske et søgevolumen, som dine konkurrenter ikke har fokus på. Så for eksempel på symptomsøgninger her, jamen, så kan man lave en artikel omkring det her med svært ved at falde i søvn på 12 gode råd til hvad man gør, og så kan man på den måde begynde at tale ind i de forskellige løsninger, der er, og selvfølgelig fokusere på den løsning, man selv tilbyder. Efter at man er blevet kunde, så er der det, vi kalder supportsøgeord. Det vil sige, jamen, når jeg har min tyngdedyne, hvordan skal jeg vaske den? Det kunne være et typisk spørgsmål, man har. Det er jo ikke et spørgsmål, man normalt vil stille, når man ikke har tyngdedyne. Men sådan nogle søgeord er ret gode, også fordi de måske aflaster lidt ens kundesupport. Og det er også nogle søgeord, der kan sige, jamen, selv efter du er blevet kunde hos os, der holder vi dig egentlig i hånden og sikrer, at du får en god service. Så der er også rigtig meget brandbuilding og tillid i det her. Det er også interessant omkring supportsøgninger, det er, at 46% går på Google, hvis jeg har et spørgsmål omkring deres produkt. Og 95% er klar til at skifte leverandør, hvis de får dårlig kundesupport. Det kender vi alle sammen. Det her det er sådan en der viser, jamen vi går faktisk på Google. Halvdelen af os på Google med det samme, hvis vi har en udfordring der. Så det er sindssygt vigtigt også at styr på det, man kan sige, efter købet. Og alle os marketers, der fokuserer på at få ting i kurven, ja, man skal også tænke på bagefter. Til at finde de her supportsøgninger, der har jeg et lille hack. Man kan faktisk gå ind og lave sådan en reject-formel herinde i sin Google Search Console, hvor man siger, at hvis søgeordene indeholder nogle af de her ord, som er en reject-formel, så vil jeg gerne have dem vist. Og så på 5 sekunder, der har jeg bare en liste over alle dem her. Og så kan man jo se, om man ligger nummer 1 på dem allerede, eller om man måske mangler at lave den her vaskeguide, eller hvad det ellers er, som kunderne efterspørger. En anden pointe, som man også kan bruge kunderejsemapping til, det er egentlig at kommunikere til C-level. Så sidder du internt med SEO, og skal også forklare, hvordan det går på SEO-området, og skal have hele marketingen med,
jamen, så er det godt at bruge den her som en rapporteringsværktøj. Så for eksempel det her, det var et tidligere case, jeg havde med Købstedens Forsikring, hvor vi arbejdede med lønsikring. Det var udgangspunktet, det her alt i rødt, og så kunne man så efter 12 måneder vise, at alt var gult, alt havde ændret sig gult og grønne bobler her. Og det er klart, at i det, at SEO er en lidt mere langsomlig affære end mange andre digitale kanaler, så har man brug for at kunne rapportere undervejs på de her forbedringer, der sker, og egentlig få alle med i en båd. Her er et andet eksempel på interim service for en kunde. Det, der er interessant, er, som man kan se over til venstre, det var sådan en status i 21, nu i februar 24 her. Der er kommet endnu flere bobler på over til højre. Det er jo også noget, man ser. Jo mere man arbejder med sit topical mapping, jo flere søgeintentioner er der faktisk også, at man skal matche med indhold. Så, hvor hurtigt kan du så bygge sådan et kunderejsemap? Fordi, som jeg nævnte i indledningen, så er det her med, at det er sindssygt vigtigt at kunne arbejde hurtigt med indsigter i dag. Vi skal hurtigt frem til de her actions, som virkelig kan rykke for os. Det nytter ikke at lave bruge 3 uger på at lave en søgeordsanalyse, når vi egentlig kan lave sådan et kunderejsemap her. Så lad mig se, om jeg ikke lige kan vise jer. Så det her, det er for sovepose. Og nu vil jeg prøve at lave sådan et kunderejsemap for jer. Det I ser her, det er, jeg har opsat selv her, mens jeg sidder og bygger det her map her. Og det man ser, hvis man blinker lidt med øjnene, det er, at jeg går ind i Search Console og henter noget data, og jeg går også ud på Google for at se lidt, hvad jeg kan finde ud derude. Og så bygger jeg mit kort, og nogle bobler gør jeg lidt større, lidt mindre, eller afhængig af den relative søgevolumen. Jeg grupperer dem efter, hvad jeg har, hvis der er nogle områder, der hænger sammen, f.eks. farver, eller materialer, eller målgruppe, eller så videre der. Så jeg meget hurtigt kan få et overblik omkring, hvad er det egentlig, hvad er det, man søger på, når man søger på sovepose, hvordan former vi, hvor stor er søgevolumen. Så her er jeg egentlig færdig med det her, og hvis en søgeordsanalyse skal tage 1, 2, 3 uger der, så tager det her med at arbejde med sovepose, det tager 40 minutter. Og det er jo sindssygt hurtigt til at få en masse gode indsigter. Jeg synes, det her er en meget fed case. Jeg arbejdede på et tidspunkt for Epos, som er en af verdens største inden for headsets. Før i tiden, der havde de, når de skulle lancere produkter, så kom SEO i 11. time, at vi skulle optimere en eller anden side, som de havde lavet osv. Nu er det faktisk sådan, at SEO sidder med ved bordet til de ugenlige møder, når man skal have feedback på, hvad er det for noget indhold, vi kan bygge. Og det er jo netop det, som kunderejsemapping kan gøre. Det kan lave dag-til-dag-analyser af et eller andet område. Og det betyder bare, at man kan arbejde i samme hurtige tempo som resten af marketingafdelingen. Så kom væk fra den der silo og kom over og være en del af årshjulet. Så lad mig prøve at gøre sådan det her kunderejsemapping konkret. Så jeg har et eksempel her. Det er havestole, og det vi skal kigge ned i, det er som sagt Google Search Console. Det er en guldmine af data, og lad mig vise, hvordan jeg bygger sådan et map her. Så først går jeg egentlig ind i Search Console, og jeg sørger for, at jeg skriver havestol ind i forespørgsel her, og jeg har valgt de sidste 28 dage, der er masser af data, og så vælger jeg også lige Danmark for at sørge for, at mine impressions ikke går fuldstændig amok. Og når jeg kigger ned i Search Console, så kan jeg se, der er 17.000 søgninger på det her, vi ligger nummer 5, og det vil sige, at jeg får sådan en gul boble. Det er mit ankerboble, kan man sige, når jeg starter sådan et map. Og så går jeg egentlig sådan ned igennem og tænker, så har jeg faktisk bagefter en masse søgninger, lovsøgninger omkring havestol, omkring de forskellige materialer. Så jeg har noget omkring, jamen vi ranker i top 3 på havestol i metal, vi ranker på side 1 på havestol i flet og havestol i plast, og så er vi langt uden for skiven på sådan noget som polyuretan, bambus, træ. Og det kan jo sagtens være, at noget af det her, de her røde bobler, det er noget, der ikke er strategisk vigtigt for os, men lad os få det med, fordi så kan vi i hvert fald se, om det måske er noget, som vi misser ud på. Så den måde, jeg gør det på, det er egentlig at sige, jamen, hvis jeg har filtreret på havestol, så får jeg alle de her forskellige søger hernede i. Og så kan jeg egentlig gå ind og filtrere en gang
en til, lave et subfilter, og så for eksempel sige, jamen lad mig se alle de søgeord, der er med metal. Dem får jeg så her, og man kan jo se, det er alle sammen havestol, metal, havestole, metal, havestol, så det er alle sammen samme søgeintention, forskellige søgeord med samme søgeintention. Så det er vigtigt her at sige, jamen de her eksponeringer, der er herude, det er alle den totale søgevolumen, siger vi her. Og man kan også se, at placeringen herude, den er fuldstændig ens på alle de her forskellige søgeord. Så det er egentlig måden til at lave boblen, til at forstå, hvor stor er søgevolumen på havestole i metal. Så har jeg noget omkring havestole i forskellige farver. Jamen, vi har åbenbart en side omkring sorte havestole, men vi er langt væk på hvide havestole. Igen, det kan også fortælle lidt omkring, hvor stort er området for, hvor meget folk egentlig søger efter farver til havestole. Så har vi noget omkring design af havestole, det vil sige lounge havestole, havestole med skammel, justerbar ryg, havestole med høj ryg, stabelbare havestole og havestole med vippefunktion. Og der kan vi jo igen se, jamen der er plads til forbedring her. Vi ranker på side 1 på nogle af dem her, og så er der nogle, hvor vi slet ikke er til stede. Og der er det jo også interessant at sige, jamen okay, der er nogen, der søger efter havestole med skammel. Det kan være, at det slet ikke er i vores sortiment i dag. Så det er jo også noget interessant viden, man kan tage videre til indkøbsafdelingen eller andre, som arbejder med produktudvikling. Så når vi kommer længere ned i folden, så har vi mere de her prisbedste søgninger, så billige havestole og tilbud på havestole. Her i det tilfælde kan vi se, at der har vi en top 3 placering på tilbud af havestole. Det er meget typisk, at man har lavet en specifik kampagneside, der er målrettet mod de her produkter, man har på tilbud. Der er mange virksomheder, der egentlig glemmer at have sådan en side, men det er jo sådan noget, som kunderejsemap kan vise, at man faktisk måske har brug for. Når vi kommer endnu længere ned, så er vi nede i produkt- og brand-universet der, så det er her, hvor kunderne eller brugerne egentlig ved, at jeg skal have en havestol, der hedder det her, den her serie, eller den her stol her, eller det er den her virksomhed, hvor jeg skal købe den. Men der kan jeg sige, det er vi ret godt styr på, at de fleste virksomheder har også ret godt styr på deres brand. Hvis man ikke ligger nummer 1 på det, så skal man nok sidde og arbejde lidt med den del. Efter man køber havestole, så kunne man også godt have spørgsmål omkring for eksempel høner til havestole. Igen, der er faktisk ret mange, der søger på det her. Det kunne sagtens være, at man skulle arbejde endnu mere med at binde de to produkter sammen. Og så er det også vigtigt at sige, men nu har vi lavet alt det her omkring havestole, men det er også vigtigt at huske symptomsøgningerne. Så hvad er det, man vil søge på, før man søger på havestole? Og der er forskellige temaer. Det kunne fx være, at man kigger generelt på havemøbler, man kigger på havesæt, man kigger på havebord, man kigger på indretning af haven også. Det kan sagtens være nogle af de her symptomsøgninger, der leder hen til ens produkter. Og det er klart, det er et meget stort område, men også her der er en kæmpe stor søgevolumen. Og vi ved jo, at jo tidligere vi er inde i processen med at vise kunden den rigtige vej, jo mere har de også tillid til os. Så det er symptomsøgninger, vil jeg helt klart have, at du også kigger ind i. Så hvad lærer man egentlig af at bygge sådan et kunderejsemap for havestole? Man ved, at vi har styr på lovefolder. Det kan man se, alle de her grønne bobler der. Vi har helt klart nogle content gaps omkring sider, materialer og farver. Det vil være en god idé at bygge nogle subkategorisider til dem her. Vi mangler måske nogle havestole, som har nogle specielle funktioner i vores sortiment, for eksempel havestole med skammel. Vi er rigtig tæt på top 3 på vores primære søgeord, havestol. Det vil virkelig være en kæmpe forskel i vores CTR. Det kunne virkelig 5x trafikken, hvis vi får rykket havestol op i top 3. Hvad er det, vi skal gøre her? Er det mere indhold, eller er det måske mere links, som skal bygges, eller er der et eller andet teknisk issue, som holder os tilbage? Og så kan man også se, at vi ligger i bunden af side på vores add-on-produkter, som høner for eksempel. Er der en måde, vi kan binde vores købbilleder sammen på? Så på sådan en kunderejsemap, så får man bare en masse indsigter, man kan arbejde videre med, og forstå, hvordan man skal binde indhold sammen. Så jeg håber, det gav god mening. Så hvordan eksekverer du så på sådan et kunderejsemap? Her i butikken, der har det, man kan sige, det her det er hele vores roadmap, når vi arbejder med kunder, at vi kommer på et tidspunkt i vores eksekveringsfase, jamen der går vi ind og kigger på det her med at arbejde med kunderejsemap.
Og det er selvfølgelig forud for, at man har identificeret, okay, hvad er det, vi skal arbejde med, hvad er vores KPI'er, har vi styr på vores tracking, har vi lavet et audit, hvor vi sikrer, at der ikke er nogen huller i spanden rent teknisk, hvordan performer vi i dag på vores fokusområder. Så hvis vi bygger sådan et kunderejsemap, så er det netop det næste, det er egentlig, at vi skal have lavet content mapping i vores kunderejsemap. Og det vil sige, at vi identificerer søgeintentioner. Nu skal vi prøve at lave dem om til actions. Så her er et eksempel for eksempel på CRM i Sverige. Og det er en kunde, der ranker ret godt på det. På CRM-systemer. Så det, man egentlig gør herfra, det er, at man går ind og content mapper de forskellige søgeintentioner. Hver boks her, om den er grøn eller rød, det er en side. Og på hver boks står der også, hvilket format det skal være i. Så her er det rigtig mange guides, som er vigtige inden for deres branche. Dem, der er grønne, det er dem, de allerede har de sider der. Det kan godt være, at de skal optimeres osv., men de har allerede siderne. Dem, der er røde, det er faktisk sider, som de mangler i dag. Så man kan sige, for den her kunde, de er rigtig godt med. Hvis vi kigger på rejseforsikring, igen, så ser det sådan her. Når vi laver content mapping, så kan vi se, vi har egentlig meget godt styr på vores hovedside omkring rejseforsikring, men vi lægger virkelig meget omkring forskellige produkter. Så det er her, hvor fokus bør ligge i forhold til og den her 10x indholdsproduktion. Her har vi et elselskab. Vi starter helt bagfra indtil nu, og det er også noget, som viser sig i vores content map. Vi mangler guides, vi mangler FAQ'er, vi mangler produktsider. Så det skal vi styr på. Igen, det her det var tyngdedyne. Hvis man laver den som content map, så kan vi også se, at der er meget af det, vi har styr på, men vi mangler også nogle guides og nogle kategorisider og produkter. Det her det er for portvin. Igen, kunden ranker godt på noget og mindre godt på andet. Jamen, det er også typisk, når vi kigger på content maps, jamen, der er mange kategorisider, der mangler for at kunne eje portvin. Så når man laver sådan et map her, jamen, så det næste det er egentlig at lave en indholdsplan. Og det kan for eksempel se sådan her ud, med at man faktisk har sin søgeintention over for kunderejsemappet. Så har man de forskellige sider, man skal bygge på. Vi har de søgeord, som vi gerne vil have ind i teksten der, og vi har også en prioritering af det, for det er klart, vi har begrænsede ressourcer. Vi skal finde ud af, hvad der er vigtigst at arbejde med først. Det vigtigste er at arbejde med low funnel. Og så bag. Her har vi et eksempel på bare en lille case for Advodan. Jamen de kunne se, okay, dødsbobehandling, det er en af deres services, den er ret vigtig for dem. Men de lå kun i bunden af side 1 på det. Så hvad er det, de gør? De kan jo sagtens se, at dødsbobehandling, det er selvfølgelig det primære, de skal arbejde med, men der er også rigtig meget andet længere tilbage, som er vigtigt at svare på omkring dødsbo. Og Martin, som sidder hos Advodan, han har den her udfordring med, jamen, hvordan undgår jeg kannibalisering? Advodan.dk er kæmpe site. Hvordan fokuserer jeg på 2000 sider for at ranke på det her? Hvordan kommunikerer jeg SEO internt for at kunne prioritere det her med dødsbobehandling? Man kan godt stå og kigge ind i lygterne og ikke rigtig vide, hvad det er, man skal gøre. Men det, at man kunderejser med, så får man en meget bedre forståelse for helt konkret, hvad er det for nogle ting, som jeg skal fokusere på. Og det, der skete Martin, det var egentlig, at jamen, ved at bygge de her kunderejsemaps her, og ved at arbejde med rigtigt indhold, så gik vi faktisk hurtigt op og blev nummer 1 på dødsbobehandling. Igen et søgeord, der giver masser af trafik, giver masser af leads. Så super interessant case i forhold til at prøve at konkretisere alt det her, som man bør arbejde med. Så her til sidst, så har jeg 5 tips til, hvordan du kommer i gang med dit allerførste kunderejsemap. Og det er, men inden jeg gør det, så kunne jeg egentlig godt tænke lige og vise dig en ting her. Adil spørger lige, om jeg sender slides efterfølgende. Det gør, der kommer både slides og video ud. Jeg ved, vi har haft nogle tekniske udfordringer i dag, så der er helt sikkert en del, der misser det her webinar, men man kan i hvert fald sige til kollegerne, I har mulighed for at gå ind og kigge på det her efterfølgende. Men vi prøver at dele en lille bonus her.
2 sekunder. For jer, der er med på det her call i dag, så har vi faktisk sådan en, vi laver sådan nogle potentiale analyser, hvis vi er i gang med at arbejde med SEO mere, og det er simpelthen en analyse, hvor vi går ind og kigger på jeres marked, og egentlig får afdækket, sådan, hvor er det, I ligger i dag, og det er sådan en, det er sådan en større mobbedring, som man får, og den kan vi egentlig gå ind og se på, hvad er potentialet for jer i dag, og her er for eksempel en, vi har lavet for mobilselskab 3, og den viste, jamen, de får 9.000 kliks i år på deres forretningskritiske søger, og der er faktisk et vækstpotentiale på hele 127.000, hvis de fokuserer endnu mere på det, som de skal vinde på. Og så går vi simpelthen ind og kigger, hvor vi går ind og kigger på forretningskritiske søger, hvordan de ranker i forhold til konkurrenterne, og vi kigger også på, hvem er det, der gør det godt, og vi kigger på Google Ads Spend og en hel masse andet. Og for 3 heldige, som er med på det her call i dag, så har I mulighed for at vinde forretningsanalyse. I skal egentlig bare lige skrive ja tak inde i chatten, så vil vi lave en lodtrækning omkring det. Og som sagt, med sådan en her i hånden, jamen, så har man virkelig et overblik omkring, hvordan vi performer i dag, hvor er det, vi måske misser ud i dag, og det er i hvert fald været en rigtig god kickstarter for mange af vores samarbejder gennem årene at lave sådan en potentialeanalyse, fordi nogle gange viser det sig også, at der ikke er noget forretning at hente, så ligegyldigt arbejde med SEO, så måske nogle andre områder, man skal arbejde med, men det her det er i hvert fald ret essentielt i forhold til at komme i gang med at arbejde med SEO i 2024. En af dem, som vi har arbejdet med i lang tid, hvor det startede med sådan et samarbejde, det er Helsegrossisten, og igen også en super fed case for os, masser af trafikstigninger, vi har masser af de her cases, de ligger inde på hjemmesiden, hvis jeg har lyst til at kigge mere ind i, hvad det er for nogle virksomheder, som vi arbejder med, og måske kan genkende nogle af de udfordringer, I har i de her cases her, og så lad os snakke sammen omkring jeres hvad I gerne vil opnå. Så, men for at slutte det her af, så har jeg egentlig igennem, man kan sige, jeg vil prøve at forklare, hvad er den digitale kunderejse, topical mapping, så vigtigt lige nu for at vinde på Google. Hvordan kan man vinde med det? Jamen, det kan man blandt andet gøre ved at lave det her kunderejsemapping metode til hurtige indsigter, til bedre eksekvering og til bedre resultater. Så det du gør nu her, hvis du bare sådan vil gå i gang med at sige, jamen jeg har et eller andet fokusområde, som jeg godt kunne tænke mig at arbejde med. Det kunne være 3D-printing, det kunne være at sende studerende til USA, det kunne være boremaskiner, eller hvad det nu er. Prøv at gå ind i mødet og lave på et whiteboard, så tegn den her funnel op, den her AIDA-model. Skaf nogle post-its og skaf en kuglepen, og så prøv at tegne kunderejsemodellen op på det her whiteboard her. Og så går du ind i Search Console, og så går du ind og søger på det produkt, som I gerne vil gøre, hvor I gerne vil være endnu mere dominerende. Og gå ind i forespørgsel og filtrere på det. Og så får du en lang række af søgeord, og som sagt, der kan man filtrere yderligere på det oppe i højre hjørne. Og der kan man simpelthen gå ind og se på, hvad er det for forskellige søgeintentioner, der er inden for boremaskine, eller studietur til USA, eller hvad det nu er, som I arbejder med. Skriv det ned på hver en post-it, en søgeintention på hver post-it, med jeres placering og med jeres søgevolumen, og så sæt dem op på det her kunderejsemap, så godt som I kan. I kan jo altid flytte rundt på dem, og sætte dem forskellige klynger efter det her. Tag et billede af det, og så måske smide det ind i, lave sådan en PowerPoint-folder, eller andet, og så prøv at smide de her forskellige søgeintentioner ind, og del dem med teamet. Allerede der vil I kunne se nogle muligheder for jer, som vi måske har overset før. Vi får så meget data som i dit hoved. Det der med at prøve at få struktur på det, er sindssygt vigtigt i forhold til at kunne eksekvere. Så nu er vi nået til slutningen af i dag her. Jeg håber, du har fundet inspiration til det her kunderejsemapping her. Jeg vil lige samle op på, om der er nogle afsluttende spørgsmål. Evalueringsskemaet
vi har desværre ikke det her tekniske system med mulighed for at se evalueringsskemaet, hvis vi sender det efterfølgende sammen med video, sammen med slides. Og jeg vil selvfølgelig sætte stor pris på, at I kommer med noget feedback på det til efterfølgende. Så, jeg kan lige se, jeg skal... Ja, okay. Godt. Men jeg tænker på, om der er nogle spørgsmål, jeg kan se, ja, jeg kunne lige se, det var lidt småt det her til sidst her, men det var det forkerte vindue. Men hvis I har en spørgsmål omkring det, så prøv at skrive dem herinde, så kan vi lige prøve at gennemgå dem. Jeg kunne selvfølgelig rigtig gerne tænke mig at vide, om der er nogen herinde, som allerede arbejder meget med topical mapping, har forståelse for det, måske allerede arbejder med kunderejsemaps, så kunne det være rigtig interessant at høre om. Så Michael her, han spørger om jeg sætter nogle ord på, hvad er det, der definerer de forskellige stadier i din funnel. Og jeg tænker, at man kan sige, at det, der definerer de forskellige stadier, det er jo noget om, at du har en fornemmelse om, hvor uddannet kunden er i forhold til at kunne tage action på dit produkt. Det vil sige, at jeg kender godt dit firma der, jeg kan ikke lige huske, hvad det var for produkt, men egentlig det her med at prøve at sige, jamen, hvor er de henne i research-fasen? Og det er egentlig der, man kan sige, det er sådan en meget subjektiv vurdering af, hvor sætter man det henne i kunderejse-mappet. Men det her med at sige, at der er i hvert fald en fase, hvor vi endnu ikke ved, hvad det er for en løsning, vi overhovedet søger. Vi kan kun søge efter den symptom, vi har. Altså, hvad er det, rød i bilag for eksempel, jamen, det kunne sagtens være det første skridt mod at få et bedre regnskabssystem. Eller sover dog i natten, det kunne sagtens være det første skridt mod en tyngdedyne. Og derefter går man jo mere over i det her, men når man har forstået sine symptomer, hvilke retninger man skal gå i, jamen så går man over i det her løsningsmode. Og løsningsmode er jo en større rejse, som både er de her meget korte, short tail søgeord, forsikring, tyngdedyne osv., til de mere long tail, og mere kød på i forhold til, hvad det er, brugeren ved, at de skal gå efter. Og så selvfølgelig og så det sidste stadie, jamen det er det her med sammenligninger af forskellige mærker, sammenligninger af produkter, sammenligninger af brands osv. Navigationssøgninger på dit website. Så det er egentlig sådan lidt det, der definerer de forskellige stadier. Jo længere man kommer ned for den, jo mere ved man egentlig om løsning. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål. Så er der andre spørgsmål til kunderejsemapping, ellers så tænker jeg bare, at vi lukker ned her. Jeg skal nok vende tilbage til de heldige vinder af en potentialeanalyse, og så vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig fed dag. Så vi tales ved. Hej.